Georg Sørensen, I vinder sammenlagt de to kampe 11-0 over Odense Bulldogs. Kampen i dag, hvad så du ned fra dit mål? Jeg tænker, du må have set noget rodet i sådan kamp. Jamen, helt sikkert. Jeg synes, første periode, der sidder vi rimelig godt på den. Men inden til anden periode, der synes jeg, de begynder at spille lidt anderledes. Det lægger lidt mere pres på os og pincher lidt med bakken ned fra blå af. Og det har vi lidt svært med at omstille os på, og så synes jeg egentlig, at... Egentlig det bliver ret rodet, som jeg siger, at vi får ikke rigtig spil til at flyde rigtig op igennem midtzonen og ind til deres zone, og så bliver det jo lidt rodet, men vi er jo kyniske på de chancer, vi får, nogle af de chancer, vi får, og derfor fører vi 3-0 efter anden periode. Men du må også stå ned i målet, måske, og tænke, mange af de her pukke, så rammer de lige en skøjt, og så hopper de lige tilbage fra en benskin eller fra kroppen og så videre. Noget af det her lidt ustruktureret spil i egen zone også. Du må stå lidt dernede og tænke, bare nu ikke, den hopper ind bare mig lige pludselig. Ej, jeg havde stolpet med mig et par gange, og det er jo sådan noget, der sker. Man er heldig nogle gange, ikke? Men ja, det var en lidt... De begyndte at... også en anden periode at sætte en masse mænd ind foran mål, og jeg får lidt svært ved at se pukken, og jeg synes egentlig, vi får blokket med en del, men de får også nogen forbi, og så bliver det lidt rodet ind foran mål, når man ikke rigtig får frit syn, og så bliver man nødt til at reagere lidt på sit instinkt nogle gange, og det gik jo til sidst, og det var meget fint. Altså, du holder jo i hvert fald nullet i de her to kampe, må man sige, og du er min kampen spiller i dag. Jeg synes, du gør det fremragende derinde. Du får også lidt flere skud, end du gerne vil have. Du får ikke så meget hjælp i dag, måske. Ja, jeg får det okay med skud der, men jeg synes egentlig, at vi klarer det okay i forsvarszonen. Det er jo ikke fordi, at det bliver det helt, helt åbne, fri, store chancer. Jeg har jo stadig chancen for at redde pukken, og de spiller på den måde, at de giver mig chancen for at redde pukken. Og det er jo egentlig meget, jeg synes, at vi spiller meget acceptabelt i forsvarszonen, når det kommer. Det er jo mere noget, at omstillingerne de får lidt større chancer på. Men når de er i zonen, så synes jeg, at vi holder dem godt på ydersiden. Men igen, stadigvæk vigtigt for jer efter tre nederlag at komme tilbage med to sejre over Odense. 100% nu er vi brættet kurs igen. Vi havde tre nederlag, som du sagde, og nu er det bare at kigge fremad. Nu har vi den gode følelse i kroppen igen, og så må vi jo køre videre på den følelse. Når I er stærkest, Geo, så er det også det her med, at I kan køre på med fire stærke kæder. I har jo i et langt stykke tid nu haft spillere ud, også bærende spillere. Hvad tænker du, det gør ved holdet? For os mere sammen, synes jeg. Altså, der er mange, der bliver nødt til at steppe op og komme og vise sig frem og komme med et højere niveau, når vi ikke er flere til at dele ud på, og det synes jeg egentlig, vi har gjort meget godt. Vi har jo haft skader, vi har ikke haft fuld hold hele sæsonen, og der er, altså, vi første 12 kampe valgte vi 11 af dem, og der er jo bare folk, der stepper op kamp efter kamp, men vi skiftede lidt, og det er jo det, der har gjort, at vi også ligger op i toppen, at selvom vi har de mange skader, at folk stepper op og tager en lidt større rolle nogle gange. Men i bund og grund en kamp, som I styrer fra start til slut, og I får 3 point. Helt sikkert. Jeg synes egentlig, vi er egentlig ikke bekymret under hele kampen der. Jeg synes egentlig, at vi kørte den rimelig godt hjem til sidst. Tillykke med sejren. Mange tak.